Hej gutter, velkommen til en video. I dag der skal I se en lille video, hvor jeg jokede med en af mine venner, hvor vi spillede en AVP. Og for det andet så vil jeg bare gerne sige mange tusind tak for den gode support på min første video, om jeg skulle starte. Så selvfølgelig har jeg valgt at starte. Jeg troller om lidt med noget wallhack og sådan lidt, så endelig se med. Hej. Det var ikke noget skum. Jeg har nu ikke, du kan se det bag. Jeg skal lige over highlights. What a no skum. Du kigger bare min red bagefter det. Ja,